Steve. Klipbok, hvad siger du? Hvor det er så dårligt til at overraske folk med det der kamera der. Ja. Prøv lige, jeg får ligesom en rød plet i panden også. Det skal vente med at spænde en halv time før det Jamen, jeg synes, at det går lidt lang tid før. Lidt lang tid, så det her let's make a lot of stills. Så venter vi. Jamen, jeg tror, han tager en film der. Ja, det kan se det. Han sidder og capture wine. Der er dobbelt op, Morten. Skal vi hugge om hvem du burde? Det kan vi godt. 1, 2, 3, 1, 2, 3. You take it down. Den er altid sikker. Sten! Der var ingen sten. Første gang skal vi aldrig tage Skal vi hugge om hvem du burde? Det er de startede begge som af papir. Skal du finde op, hvis vi skal hugge? Sten er sten! Ja, det kan du tro, jeg vil. Værsgo. Det er det, Michael kalder det der. You're such a nice guy. Det hedder Henrik Krog. Nej. Det er Henrik Mortensen, der. Og det var egentlig lidt på navnforandring. Sådan! Så er godt den der, det var... Det er sådan lige kriller i hånden lidt. så er han der. Så er han der fandme. Så er der... Fordi vild. Nå ja. Men skal vi ikke... Lidt spooky? Morten, stop det der, jeg får stress. Nej, så vi er sådan lidt... Why can't we be friends? Du ved godt, at jeg skal bruge min politikerkarriere. Hvor jeg ligger det her i Du er på YouTube i morgen. Facebook. Optager godt nok stadig, men det er... I vil tage et eller andet, And this is the home of about the camera. Yes, sir. Paradis. Det lyder okay sted. Det lyder ligesom Wild View i København eller sådan noget. Så var jeg inde og se Ringenes Herre. Det var ikke helt som jeg havde forventet. Det er kørsel, det der. Men ham med Rocco der, han går til ikke ind. Jamen, det er videooptagen, altså. Jeg får stress. Gå væk. Jeg gør sådan her. Gå væk! Det er endnu værre. Du har lige været ude ved dem der, så lige fået sådan nogle. Så har jeg lige fået mad. Jeg stod og lænede mig op ad. Kudos. Look at the head. Det der homogen. Look at the head. Erik, vi skal... Prøv lige at rykke lidt tilbage, vi skal have panorama. Hvad stopper man det der? Bare en profil. Vi skal afsted for helvede. En profil, så jeg. Skal vi lige op ad den der kanal i kloppen også?